Halløj vikinger, her Jason Rano, og velkommen tilbage til endnu mere Valheim. I sidste episode, der opdagede vi jo altså både Mistlands, og vi opdagede Ashlands, og jeg var ude for at se, om jeg kunne finde den der Sea Serpent. Men ved I hvad? Jeg har sejlet rundt. Nu skal jeg lige prøve at se, om jeg kan stoppe mit skib her engang. Jeg har sejlet rundt i det område her, og der er altså Ashlands hele vejen herhen. Herop der ligger lidt plains igen, og jeg kan simpelthen ikke finde den der. Jeg kunne super godt tænke mig, at vi kunne finde den der Serpent en gang mere, bare lige så vi kan se, om vi kan nakke den. Og så har jeg altså været en tur inde i Black Forest her. Der ligger Black Forest et godt stykke her, og så ligger der plains herop igen. Det er mega, mega godt område, men der ligger bare ikke det, jeg skal bruge. Og det er lidt synd, fordi jeg ville rigtig gerne have nakket den der Serpent. Hvorfor i alverden? Det er fordi, jeg har været ude at sejle. Jeg kan ikke bruge modder endnu. Pis. Nu har jeg nemlig stiv modvind. Skib med det. Vi kan sådan set parkere vores båd her. Vi kan altid bare lige vende den en lille smule her. Lige drifte den her vej her. Kan vi få lov til at lægge til her et eller andet sted, spil? Kan vi det? Kan vi det, Valheim? Jeg ved ikke, om vi kan få lov til at sejle. Vi skal nok have fanget den bare en lille smule her. Vi driver den her vej. Sådan der. Så får det at vinde sejlen. Så kan vi nemlig godt sejle. Det er super smart. Vi skal bare lige have... Wow. Hvad sker der? Hvorfor er det, jeg driver baglæns? Jeg burde godt lige kunne fange vinden her. Bare lige lidt. Er vi gået på grund nu, Serrano? Er vi gået på grund nu? Fedt, jeg elsker bare, når det virker. Okay. Nej, min pointe var, at jeg ville super gerne have fundet den der Sea Serpent igen. Sådan, så vi kunne prøve at se, om vi kunne slå den ihjel, fordi jeg ved, at man kan få et trophy fra den. Det er ikke sikkert, at den dropper noget som helst. Jeg vil rigtig gerne se, om vi kunne have fået et trophy. Så man engang, det er da løgn, mand. Hænger vi bare fast her, eller hvad? Nu bare havde været en serpent her, ikke? Så vi kunne nakke den. Det er der ikke. Og jeg tror også, det er ved at blive nat igen. Eller hvad? Jeg har ikke noget ur. Jeg er lidt irriteret, at der ikke er noget in-game ur. Men på den anden side, jeg tænker ikke, at vikingerne brugte ure sådan sindssygt meget. Kan vi få lov til at sejle lidt, Valheim? Jeg vil super gerne ind til kanten igen. Jeg burde også have været tilbage på basen for at få ressourcer til en... Sådan så vi kunne have lavet en portal herude. Det havde været mega praktisk, men det har jeg ikke endnu, fordi vi er rimelig langt væk hjemmefra. Vi kunne selvfølgelig have taget op til Outpost 2 heroppe. Det er ikke særlig langt. Der er et lille stykke. Det er ikke særlig langt, og vi kan faktisk sagtens sejle hele den her vej. Det tager ikke så lang tid. Vi kunne også prøve at sejle rundt om det her op til Outpost 1 eller et eller andet. Nu sejler vi. Det er rigtigt. Flot, Valheim. Super nice. Vi skal ikke så langt den der vej, fordi så bliver der mega hammerende mørkt, fordi så ender vi altså i Mistlands. Det er altså ikke særlig fedt. Så tænker vi prøver bare at sejle herover igen. Jeg har lige sejlet rundt herude, og der var altså ikke nogen Sea Serpent, og det er mega ærgerligt, fordi jeg kunne godt tænke mig, at vi fik den. Hvad har jeg i af poison darts? Det er super fint. Bliver det mørkt? Jamen, det er fordi, den registrerer det som Mistlands. Det er lidt ked af. Rigtig gerne ud her, hvor det er lyst. Jeg ved, at det er lidt buggy med, hvordan den registrerer tingene her, når vi sejler. Specielt når vi sejler. Den er her simpelthen bare ikke. Hallo? Serpent? Er der nogen? Der sker ikke andet noget, vel? Og vinden er også fuldstændig smadret endnu. Jeg vil gerne have været den vej der, fordi jeg ved, der er lysere den vej der, men lige nu, der blopper vi bare lidt rundt herude. Nice, man. Fedt. Det kan vi bruge. Tak, vind. Og det var ikke engang på grund af modder, prøv at se her. Så bliver det bare meget bedre. Hvis du så er heldig, så kommer der en serpent lige om lidt. Serpent. Det gør der nok ikke i dag. Heller ikke for langt over mod Ashlands, fordi der er altså også mørkt over mod Ashlands. Vi helst holder os på det, der hedder Ocean. Nu prøver jeg bare at sejle den her vej. Det kan være, vi er heldige. Det kan også være, vi overhovedet ikke er heldige. Var det stadigvæk fantastisk flot, det her spil her. Jeg synes, det var mærkeligt, fordi den der serpent, den angreb os med det samme sidst, at vi kom ud på det, der hedder Ocean. Men jeg har ikke set den siden. Kan jeg vide, om det er fordi, at... Jeg ved ikke, om det despawner, når vi ikke er i nærheden. Det tror jeg ikke, det gør. Jeg ved det ikke. Det ville være meget logisk, hvis det gjorde. Nu er det registreret som planes, det her. Helvede, vi skal ud der, hvor der er ocean. Er der ocean her? Nej. Stadigvæk bare planes. Jeg tror ikke, de spawner i planes. Det der ligger Mistlands derinde, og der ligger planes derinde også. Vi er altså forholdsvis langt hjemmefra. Det ender sgu med, at vi bliver nødt til at sejle op til Outpost 1.
Og så sejler jeg ud igen, tror jeg. Nu prøver vi bare at sejle og se, hvad der sker. Det gynger i hvert fald fuldstændig åndssvagt her, og jeg skal også lige passe på, at vores skib ikke går i smadret. Det kan faktisk godt tage skade af at ramme bølgerne, og det er ikke særlig smart. Nu er vi på ocean igen. Nice, mand. Så ligger der noget land lige fremme. Hvor er vi på vej hen? Vi er på vej opad igen. Vi er faktisk på vej. Den rigtige vej, hvis vi skal hjem og hente materialer til en portal. Vi er bare lidt til højre her. Og det er registreret som ocean. Så vi burde jo være... Vi burde jo have nogenlunde chance for, at der kommer en serpent her et eller andet sted. Vi bliver her, hvor det er registreret som ocean. Vi kan stadigvæk kun høre hornmusik. Prøv at se, der er ikke noget, og vi sejler jo bare. Det hedder ocean, det hele her, og der kommer altså bare ikke nogen serpent. Og lige pludselig så er den der bare. Jeg tror, og det derinde er Black Forest. Jeg tror, det derovre det er Plains. Altså indtil videre går det jo fint. Jeg har hverken set en serpent eller noget, og vi er godt på vej. Rundt om et eller andet her. Vi kunne godt tage op imod Outpost 1 for at tage hjem og hente materialer, så vi kan få lavet en portal hernede. Der var den der, mand. Prøv at se der. Spørgsmålet er, jeg kan ikke se en skid her. Men spørgsmålet er, om den tager skade. Den tager sgu skade. Så skade, når vi bruger dem her. Stadig hornmusik. Spørgsmålet er, om den giver op på et tidspunkt. Jeg er ikke sikker, at den gør. Så længe vi bare har medvind her. Det er fint, jeg kan bare ikke rigtig se. Ja, ja! Døde den? Jeg tror sgu, den døde, mand. Vel? Skib, kom her. Wow. Lige vend rundt her. Nødt til lige at dreje. Wow, jeg har ingen idé om, hvad vi laver her. Shit. Drej for helvede, skib. Vi kan gøre brug af mother. Vi skal lige af skibet her. Mother. Vi har medvind. Vi fik den sat mig, mand. Hvorfor skal det altid være om natten? Spawner de kun om natten? Eller hvad? Jeg kan lige se, hvor det var. Fordi de skulle gerne flyde ovenpå, de der. Der. Det ligger lige fremme her, mand. Nice. Lad os lige sejle stille og roligt. Åh, hvor cool, mand. Vi fik nakket en serpent. Jeg ved ikke, om det var en rigtig måde at gøre det på, men... Det var sådan, vi gjorde. Vi er ophøjet til det her. Ja, serpent meat. Vi fik ikke noget andet, gjorde vi det? Fik vi mere? Fik serpent meat. Åh, nice. Ej, jeg ville rigtig gerne have haft et trophy. Det fik jeg ikke. Jeg ved, om vi kan finde flere serpents ud så. Spawner de kun om natten? Er det derfor? Det kan sgu da godt være. Ej, det ved jeg ikke. Jeg tror ikke, de gør det. Jeg synes, jeg har set serpents andre steder, altså YouTuber og så videre, som fanger serpents, uden at det er nat. Nu prøver vi bare at sejle videre herudad. Det er lidt farligt, at jeg skal hoppe af, skulle jeg til at sige. Jeg skal slippe roret for at kunne lage den. Men, det gik da fint. Jeg kunne lige så godt bare have braget ind mod land. Endnu der blopper jeg lidt rundt herude, fordi jeg er lidt tør for mothers kræfter. Så nu er vi bare midt ude på ocean her. Jeg har altså stadigvæk kun set den ene serpent, og det er lidt øv, fordi jeg jo rigtig godt tænker mig at se, om vi kunne have fået et trophy fra ham, men det kan vi nok bare ikke. Er det ved at blive dag? Det er det ikke. Jeg ved det ikke. Der er i hvert fald ikke flere lige nu. Der er ikke flere serpents lige nu, så kommer der garanteret en. Der er ikke flere lige nu, og jeg tror faktisk kun de spawner. Der var det ocean, så lige snart vi kommer ind her, hvor det begynder at hedde plains og så videre, så er det ikke der, vi skal være. Dag nummer 202. Nice. Så blev det lyst og pissetåget. Tusind tak, spil. Jeg kan jo ikke se en skid af, hvor jeg er henne. Come on, nu sidder jeg fast, mand. Hvor er vi henne? Vi er langt fra der, hvor vi skal være. Okay, fedt. I øvrigt så har jeg haft en lille afstemning på YouTube inde på fællesskabstappen, hvor I kunne stemme om, hvad det var, I gerne ville se, når Valheim-serien den er ved at være slut. Og jeg kan lige så godt røbe nu, at det her det bliver nok det sidste episode fra Valheim, indtil at der kommer en ny update. Fordi jeg vil super, super gerne se den update, der hedder Hearth & Home. Den er jeg rigtig, rigtig spændt på. Så der kommer mere Valheim. Jeg sætter bare serien på pause, indtil at der kommer noget nyt. Jeg synes ikke rigtigt, at vi kan trække mere ud af det her. Jeg ved godt, der er ting, jeg ikke har fået lavet, og ting, jeg ikke har fået gjort endnu. Men jeg føler bare ikke rigtigt, at jeg kan trække mere ud af den her serie her. Jeg kan sagtens blive ved med at lede efter serpents. Jeg kunne sagtens
tog rundt nede i, i Aslands, og se, hvad vi kan finde. Men jeg ved bare, der er ikke særlig meget, vi kan finde nede i Aslands. Og der er heller ikke så meget mere, vi kan lave. Vi har ligesom alt det, som vi kan få ud af det her spil her. Nu skal vi se, om vi kan få vendt skuddet her. Jeg vil gerne se, om vi kan komme hjem igen i hvert fald. Så derfor så er det her i hvert fald sidste episode fra Valheim for den her gang. Men når der kommer en ny opdatering, så skal jeg nok, tage fat i den. Men afstemningen inde på YouTube-fællesskabstab, den kan I stadigvæk nå at deltage i. Lige nu ser det altså ud som om, at de fleste, der følger min kanal, og de fleste, der har stemt derinde, rigtig gerne vil se Conan Exiles på et nyt map. Jeg har fundet et super fedt map, og jeg kunne rigtig, rigtig godt tænke mig at spille Conan Exiles igen, fordi det er faktisk et ret fedt spil, og så er det et map, vi ikke har spillet før, så det er faktisk lidt nyt for mig, og det er lidt nyt for jer. Og nu er der en ting efter mig. Fedt. Det er Leeches. Jeg elsker det her. Jeg er super glad for det her. Det er fordi, vi er et rigtig fedt sted. Men lad os komme væk fra det her. Vender vinden nu igen, eller hvad? Vi eventuelt får vinden til at vende. Men derfor vil jeg rigtig gerne sige tusind tak til alle jer, som har fulgt med i den her serie af Valheim. Det har været super fedt, og det har været mega fedt at lave det for jer. Og jeg glæder mig til at tage fat på Valheim igen, når der kommer en ny opdatering. Så tusind tak for jeres support, og jeg håber, I gider at støtte alt det andet, jeg laver her på kanalen. Det er en stor fornøjelse at lave videoer for jer. Jeg ved godt, at jeg ikke har super mange views, men det er heller ikke det, det kommer an på. Det kommer faktisk mest an på, at jeg laver noget, jeg godt kan lide, og I godt kan lide det, at jeg laver. Så tusind tak for denne her gang fra Valheim. Jeg håber, I synes, det var hyggeligt at kigge med, og så håber jeg, I gider at kigge med næste gang, når der kommer et eller andet super awesome her på kanalen. Tak for nu i hvert fald, og på gensyn i næste video. Vi ses. Hej hej. Det er ligesom om jeg sejler i ring her. Hvordan kører jeg hjem herfra? Okay. Kan jeg få lov til at vende her? Det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Fordi vinden er ikke med mig. Tak. Valheim. Mega fedt. Det er super sjovt at spille her.